Hej. Jeg har lige købt en Model Y madras til min nye Model Y Juniper. Jeg tænker, at vi sammen skal pakke den ud, se hvad det er for noget, jeg har fået hjem. Det er jo den original fra Tesla, så der findes mange forskellige, men jeg tænker, vi prøver at gå med den her. Det er den, jeg har læst lidt om, som folk synes mest og bedst om. Så den kassen ser sådan her ud. Der er simpelthen en vejledning med, hvordan man skal putte luft i en luftmadras. Fair nok. Og det står på samtlige sprog nærmest. Og på kinesisk, så der er ikke nogen chance for, at man ikke kan læse det i hvert fald. Så er der, jeg formoder, det er 2 lapper med til madrassen. Ja, det skal nok passe. Volts luftpumpe. Tænd slukknap. Det er nok en overgangsstykke for at kan få luft i, uden jeg ved, om det finder vi nok ud af senere. Den fylder faktisk ikke så meget, som jeg lige havde forventet. Den er 70 cm lang, og så er den 25 cm bred. Jeg tænker, når den har været pustet op første gang, så fylder den måske lidt mere, men det får vi se, når vi kommer dertil. To elastikbånd. Så er det simpelthen ud at prøve at puste den op. Det var smart. Dysen herinde, eller ventilen, den kan du simpelthen lige dreje en halv omgang, om det skal luft ind eller luft ud. Det er ret gennemtænkt, synes jeg. Så må vi se, om det er lige så godt, som det ser ud.
Det er sådan set godkendt, det her. Måske endda lige lidt for hård. Men det kan være, at man skal lige vurdere lidt på lufttryk, når man lægger tog her. Og lige pille lidt luft af ventilen.